først giver det nat, så er der fuldmåne. Det er altså brændende. Jeg må godt se ham. Ikke så godt. Nu kan jeg heller ikke mere. Det er også bare okay, så. Så bliv lige ved helst. Man kan jo ikke smide skrald i stormen. Han ligger det. Han griner over en flaske, der gør. Skal vi ryge en smøg til os og gå ind, eller hvad? Ej, Daniel. Vi har time om det. Jeg troede, det var abe. Den gren. Skal vi ryge en smøg til os? Dambrugssølvblade. Bagbus. Bananer. Lummer lige din smøg. Har du kun købt 2? Har du kun købt 4 bananer? Og det har du ikke set andet på. Har du kun købt 4 bananer? Hallo, giv lige Daniel min anden. Der er tilbud på 5 bananer. Giv mig hvad? Den anden smøg, jeg har. Ja, han går. Må jeg kun smart? Ja! Nej, jeg har ikke set nogen. Det er kun fordi, du har lavet abe. Der må kun en tilbage, og den er til mig. Og så er der bare sæd på. Nej, det er jord. Nu får jeg jord i dag, så det Okay, Daniel, sig farvel. Hej!